tid til din konfirmation, og vi hylder dig en helt fantastisk person. Du er kærlig, du er modig, skib i dit toilet, legendary sick man, og det er mega fedt. Hensynsfuld og kærlig, altid spørger du, er du okay? Smiler til tal, det er godt på en off-day. Siger tit, jeg elsker dig, både til bror, far og mor. Skønner dejlig dreng, der på standen 45 bor. Du ham, du mega meget ham. Du ham, alle pigerne siger du nam nam ham. Du ham, du mega meget ham. Særlig VIP her i vores farm. Du ham, du mega meget ham. Du ham, alle pigerne siger du nam nam ham. Du ham, du mega meget ham. Særlig VIP her i vores farm. Ferier, camping, sol og det varme vand. Det er godt både i Danmark og i udland. Paddleboard, dykning, smørklat i den klare pool. Føl lidt med pigerne, tag med bror man ud og kigge på pool. Det står spænd, det er temmelig sjovt, men vi er gode. Det er altid noget, der er sjovt at kigge på. Kæmpe bølger, go-kart, faldskærm og paraglide. Vandscooter, 5 meter vidt, hvor er du sej? Du ham, du mega meget ham. Du ham, alle pigerne siger du nam nam ham. Du ham, du mega meget ham. Særlig VIP her i vores farm. Du ham, du mega meget ham. Du ham, alle pigerne siger du nam nam ham. Du ham, du mega meget ham. Særlig VIP her i vores farm. Nye bros fik du, da du skiftede skole. Ind til byen og lommepenge, næppe små. For nu skulle der bruges rygen mange ture i Netto. Og pludselig skulle der hænges ud, og der skulle drikkes øl. Helst et mørkets fremmedbrød. Pigerne fra 8, de skulle have noget pleje og noget charme. Alle står på tur for at få noget af din hjertevarme. Homies kommer først, det bros before hoes. Da-da-dim, da-da-dum, this is how story goes. Det er drengene, gutterne, I er the boss. Det er drengene, gutterne, are the house. Det er tøserne, gutterne, vi bliver lidt sås. Det hele går for hurtigt, og jeg bliver tøs. Det er drengene, gutterne, I er the boss. Det er drengene, gutterne, are the house. Det er tøserne, gutterne, vi bliver lidt sås. Det hele går for hurtigt, og jeg bliver tøs. Kanon i køkken, laver du scramble, ikke så meget mad. Æsker, creme og fag, klipper, pizza, totterplade, gode film med Guden og med Arnold og Levok. Fredag, cykelstuen, men det tøse film, det ser vi. Når du spiller kort, så er det træt, for du er altid bedst. 5-0 med far, ikke får en mega mange test. Campingtur, vinterbadning, minigolf og tennisspil. Det er meget fedt, men der er noget, som du hellere vil. Det er drengene, gutterne, I er the boss. Det er drengene, gutterne, are the house. Det er tøserne, gutterne, vi bliver lidt tosset. Det hele går lidt hurtigt, og jeg bliver tosset. Det er drengene, gutterne, I er the boss. Det er drengene, gutterne, are the house. Det er tøserne, gutterne, vi bliver lidt tosset. Det hele går lidt hurtigt, og jeg bliver tosset. Sir, drop your weapon, put your hands on your head, and get down on the ground. You are going to be placed under arrest. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you. Lige til sidst, det allervigtigste for far og mor, lytte lapper ud. For det er kloge ord, husk alligevel ofte byder modstand på din vej. Og at det nogle gange vil være svært at være dig. Sender det til sort og sluder verden, den er krum og ond. Og du mister fodfæstet for en stund. Alle står vi sammen, klar med kærlighed og hjælp med hånd. Intet er større end venner og familiebånd. Husk, du er perfekt, præcis som du er i dag. Husk dig altid, særligt her på Konfidag. Du ham, du mega meget ham. Du ham, alle pigerne siger du nam nam ham. Du ham, du mega meget ham. Særlig VIP her i vores farm. Du mega meget ham. Du ham, alle pigerne siger du nam nam ham. Du ham, du mega meget ham. Særlig VIP her i vores farm. Det er drengene, gutterne, I er the boss. Det er drengene, gutterne, are the house. Det er tøserne, gutterne, vi bliver lidt tosset. Det hele går lidt hurtigt, og jeg bliver tosset. Det er drengene, gutterne, I er the boss. Det er drengene, gutterne, are the